Det var jo fantastisk at vinde Farveprisen, fordi at det er jo en bekræftelse af, at det, man har lavet, er godt, også for andre at kigge på. Ikke? Og det er, ja, så det er jo super dejligt. Og så er det jo for fagfolk også. Altså, det er jo rigtig dejligt. Altså, mange kan jo gå ud og se det og synes, det er flot, men når man får sådan en positiv respons fra fagfæller, så betyder det jo særlig meget, fordi at det er jo fra folk, der ligesom kender faget og ved, hvor svært det er at blande farve, og hvor mange forskellige måder det er, at man kan lægge den her maling på en grund. Ikke? Og det er jo de detaljer, der jeg går op i. Værket skulle hedde Handwoven Stories from the Color Field Makes the Blanket Warm. Og det er jo fordi, at på et hospital er der mange forskellige folkeslag, og der er mange religioner, forskellige religioner og kultur, baggrunde, så vi opfatter jo tingene meget forskelligt, og det skulle der være plads til. Jeg hedder Ruth Kampau, og jeg er billedkunstner. Det vil sige, at jeg føler mig lidt som maler, fordi at jeg bruger maling og afsætter det som et aftryk. Altså til Hvidovre Hospital har jeg valgt at arbejde med et tæppesymbolik. Og det har jeg gjort, fordi jeg synes, tæppet er et godt symbol til et hospital. Fordi på et hospital man er der jo af en speciel grund. Man er syg, og man kan både være meget glad, og man kan være meget ked af det, og man er specielt følsom over for de visuelle indtryk, man får. For eksempel skal man jo være meget opmærksom på, at hvis man har en sygdom, så kan man meget let komme til at forestille sig sygdommen som billede, og det skulle man jo så helst undgå. Så jeg valgte jo selvfølgelig, at det skulle være over i det abstrakte billedsprog. Ikke? Men til gengæld så kan kunsten jo også give noget til den situation. Og der vil jeg gerne have noget ligesom at holde lidt fast i, og der synes jeg, at tæppet var et smukt symbol for netop at tage vare om folk. Altså man ved jo, man beskytter ved at lægge et tæppe hen over et lille barn, eller man lægger en jakke, hvis nogen falder om på gaden, lægger man noget hen over. Man sætter et plaster på. Det er ligesom et lag, man beskytter. Så den symbolik synes jeg var ret flot til hospitalet. Så jeg valgte sådan helt for mig selv, det kan godt være, at folk ikke kan se det, men for mit perspektiv, så valgte jeg ligesom sådan nogle formater, som ligesom godt kunne forestille sig tæpper, der falder ned fra det her store ovenlysvindue, der er ude på Hvidovre, og hen over hinanden, og så falder de ned i det, der hedder vandrehallen, og så længere ned i ambulatoriegangen, hvor de så slutter med sådan hvor de hænger lidt forskudt for hinanden. Så det har jeg brugt som sådan et udgangspunkt og symbolik for min komposition. Jeg har selvfølgelig tænkt på, da jeg startede, at jeg gerne vil have nogle referencer ind, altså netop for at forbinde det nye og det gamle, referencer ind fra det gamle hospital, og der kan man jo se, det udvendige, det har jo sådan nogle riflede betonelementer udenfor, og det passer jo virkelig godt til mit strøg, som også har det der vertikale lodrette strøg. Og så nede i forhallen på det gamle hospital er der sådan en collage, så jeg valgte også collageformen for ligesom at få det til at blive stedspecifikt. Ikke? Og så i det nye, der er det jo ikke sådan en opgang, men det er et panoptikon, som er 19 meter høj og 5 meter bred. De andre i det gamle hospital, de er 11 meter høje og 8 meter brede. Så det er jo en ordentlig basse, der skal op der. Ja, og i alt så er vi oppe på, tror jeg, omkring 650 kvadratmeter i alt.
Danske Malermestre uddeler farveprisen, fordi vi gerne vil gøre opmærksom på det vigtige i at have farver med i byggeriet i det hele taget, men også for, at det er jo vores hverdag som malere, og der vil vi jo gerne sætte pris på, at dem, som ønsker at benytte farver i byggeriet, også kan blive belønnet ved at få en farvepris, som vi stiftede helt tilbage i 2006. Det kræver faktisk temmelig meget at vinde sådan en farvepris her. Det er ikke så lige til. Også fordi vi har nogle strenge dommer i vores farvepriskomité. Det er ikke kun malermestre, der sidder i komiteen. Det er også kunstnere og arkitekter. Det er faktisk 20. gang, at vi uddeler farveprisen i år. Jamen igennem årene har vi haft mange forskellige projekter og vinder af farveprisen, og også vidt forskellige. Altså, prisen er tildelt også, for at nævne et eksempel, en kirke, men vi har også haft hospitaler som farveprisvinder og skoler. Og så har vi et gavlmaleri oppe i Aalborg. Et sjovt projekt, som jeg havde lejlighed til at nyde her for nylig. Det er et utroligt spændende projekt, der hedder Det Røde Bånd, som er nærmest blevet varetegn for Aalborg. Det er ikke et must, at det skal være et bestemt type byggeri. Det er helt op til de her ansøgere og deres kreative evner, der afgør, om de kan komme i betragtning. Vi har dog et krav, og det er, at projektet skal være offentligt tilgængeligt. I 2025 der uddelte vi farveprisen til Hvidovre Hospital, men også til kunstneren, som var den udførende på et meget, meget, meget fint projekt. Og det var Ruth Kamphav, som så vandt farveprisen for hendes helt specielle teknik i forbindelse med tilblivelsen af det værk, som hun har lavet derude, igennem i øvrigt en lang årrække. Så hvis man har lyst, så kan man jo lægge vejen forbi Hvidovre Hospital og få en rigtig god oplevelse. En anden del af det her projekt på Hvidovre Hospital, det er jo, at de har jo bygget til igennem årene og udvidet. Og i forbindelse med den her udvidelse, så har man også bedt kunstnerne om at fortsætte, om man så må sige, udsmykningen. Så på den måde kan man sige, at farverne har kunnet formå at bygge det nye og det gamle sammen, sådan så hospitalet nu, når nu den her udvidelse er tilendebragt, så har man faktisk formået at binde hele hospitalet sammen via farverne og den måde, det er tiltænkt på. Og det er jo en enorm kvalitet, at man blot med farver kan nå langt. Som fag og som branche er det jo med stolthed, jeg kan sige, at vi måske kan være med til at løfte, kan man sige, kvaliteten af farver og forbrug af farver i det offentlige rum, som gør, at vi alle sammen bare bliver gladere. Altså når jeg maler, så det er jo dels en lang udviklingsproces med at finde min egen vej ind i det. Men jeg lægger jo min plade på gulvet, og så pøser jeg noget maling ud over det, og så tager jeg nogle lange strøg med min kosterskaft, hvor der er en pensel på. Og det er jo en teknik, jeg har udviklet gennem mange år, og som startede med, at jeg ligesom skulle grundere lærredet, og så fandt ud af, at den her kost jo ligesom den afsatte jo nogle strøg. Så derfor så udviklede jeg det langsomt og startede med at male på lærred, men gik så ret hurtigt over til at male på plexiglas, fordi at på plexiglas, der kunne jeg ligesom sætte den op på den hvide væg, og så fik man ligesom den hvide væg til at lyse igennem pladen. Og derved så kom farven meget, meget frem. Altså, jeg kan virkelig godt lide, når farven bliver sådan crisp og stråler. Jeg var meget fascineret af, du ved, altså skærmfarven, den lyser jo noget mere end sådan en materiel farve, man har i en bøtte. Så det handlede lidt om, at jeg skulle finde frem til, hvordan kan jeg få farven til at lyse. Når jeg kører med kosten, så er det forholdsvis hurtigt, og så skal jeg også være hurtig, fordi malingen tørrer, det er akrylfarve, så har jeg måske 5-10 minutter til ligesom at afgøre, om det her penselstrøg, det virker. Fordi jeg kan jo ikke gå tilbage og rette i det. Det er ligesom her og nu, det foregår.
Så jeg skal sådan ligesom vurdere, er det her strøg godt, eller skal jeg male det over igen? Og deri ligger der jo en enorm spænding til, at jeg ligesom skal være enormt nærværende. Ikke? Så jeg arbejder jo ikke med sådan figuration eller sådan noget. Jeg arbejder med selve materien og prøver at finde ned i selve substansen i det at male. Altså når jeg maler, så er det jo sådan set kroppen, der maler det. Det er jo ligesom at være skuld næsten. Så er det kroppen, og der kommer jo altid altså jeg prøver på at gøre det så nøjagtigt og så perfekt som muligt. Men jeg er jo bare et menneske, så derfor kommer der nogle små skævheder ind, og jeg spilder lidt maling og sådan noget der. Jeg kan jo ikke stoppe midt i det. Jeg skal ligesom fortsætte hele pladen igennem, og jeg kan ikke gå tilbage til det dagen efter. Så der kommer jo sådan en koncentration, og det synes jeg har det menneskelige nærvær i sig.